Snestorm. En julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Og det er så 24. december i dag. Maja slog gispende øjnene op og kæmpede for at sætte sig op, men det lykkedes ikke. Armene var snørret ind mod hendes krop, og der skete ikke andet, end at hun væltede tilbage i sneen. Lejska, udsprød Rajin og møvede sig hen til hende. Hans arme var også bundet stramt ind til kroppen. Rajin, hvad er det, der foregår? Jeg husker ikke andet end... Hun lod sætningen hænge i luften og blinkede forvirret. Alle dagens minder kom frem. Hun havde husket, hvordan hun fik Rajins far tilbage, hvordan hun huskede sin magi, og hvordan Aljan havde afsløret planen. Med det blik, Aljan havde haft i øjnene, gav Maja et håb. Måske fortrød han. Hun så sig straks omkring, så godt hun kunne, men i sin liggende position kunne hun ikke se ret meget andet end græn og himmel. Der var nogen, der græd. Maja fulgte lyden med øjnene og drejede sig mod Rajin. Hulkene kom fra bag ved ham. Aljan, spurgte hun, da hun genkendte lyden. Han snøftede højt, men svarede ikke. Rajin sendte hende et blik, der udstrålede stor irritation, men samtidig var der et glimt af bekymring. Ja, hikstede Aljan pludselig. Min herre, det sidste ord fik et nyt vandfald ud, og han var ikke i stand til at sige mere. Rajin lagde sin mund tæt op ved hendes øre. Han blev bundet sammen med os og begyndte at sige til min far, at han havde lavet en grusom fejl. Min far så bare på ham og sagde ganske kort, at han ikke behøvede Aljan mere. Han tvang Aljan til at sige, hvor grotten med snefnukkene var henne, og jeg gået derhen, så efterlod han os her, viskede han, og Maja så håbløst op i himlen. Så kom hun i tanke om noget. Hvad med Lopis, spurgte hun begejstret. Rajin sukkede. Beklager, min far fangede også ham. En pive tæt ved Maja fik hende til at vende hovedet med en ryg, og så lige ind i de ravgule øjne. Kæben var snørret kraftigt sammen. Rajin fortsatte med at snakke. Jeg er virkelig ked af det. Min far har altid været så underlig. Han har altid snakket om, at han skulle have været vinterhjælperen, i stedet for din mor, så han dræbt hende. Ordene så ud til at give Rajin fysisk smerte, og håbede, at han da kunne blive vinterhjælper. Men så kom du og ødelagde det hele. Kom igennem prøven perfekt. Alt det vidste jeg ikke, før du havde mistet hukommelsen. Det er ikke, fordi jeg har en hobby med at undersøge magi. Min far har altid været fascineret af det, og været sikker på, at det var det, der ville sørge for, at han blev vinterhjælper. Han fik fat i ulvene, dem der er vinterens dyr, Aljan, der havde dig, og... Vent hvad? Havde Aljan mig? Afbrød mig og ham, og Aljan snøftede lavt. Rajin tøvede. Ja, sagde han til sidst. Ja, det gjorde han. I hans øjne var du så irriterende perfekt, og han håbede også på at blive vinterhjælper. Det var en stor dag, for der skulle både findes en efterårshjælper og en vinterhjælper. Han prøvede endda at sabotere din prøve, men du klarede den med glans. I stedet blev han efterårshjælper, og han ser det som den evige toer. Tænk at have magten over skoverne. At man kunne lade være med at give dem deres støv, og de ville gøre hvad som helst. I stedet fik han den lille chat, at farve bladene og få det til at regne. Så han foreslog et samarbejde med min far, og jeg resten kender du, sagde han. Og Aljan rømmede sig. Jeg kan høre, ved I, sagde han grøde. Men Rajin ignorerede ham. Men Lejske, husker du lyset? Det vi fandt i grotten, sagde Rajin, og Maja smilede. Jeg husker meget mere end det. Jeg husker det hele. Vi skal nå at give alle deres ting inden midnat, sagde hun og vred sig i rebene. Men hvordan kommer vi ud af dem her? Hvis Lopis ikke var fanget, ville han kunne bide dem over. Maja så på den triste hund foran sig, og tænkte på den kloge hund, der havde fulgt hende gennem hele hendes forvirrende færden. Pludselig fik hun en idé. Rajin, udbrød hun ivrigt. Jeg skrabte Lopis af sne. Vil jeg kunne få ham ud af rebene på den måde? Hun ventede ikke på svar. Hun møvede sig lidt og rørte ved den sorte snude. Så lukkede hun øjnene og huskede, hvordan hun havde gjort med Rajins far. Bare finde den indre energi. Hun forestillede sig, hvordan hunden faldt sammen til porøs sne og samlede sig igen lidt væk uden for rebene. Den lange hale, den store pels og det store hoved. Det vanskelige var at sætte øjnene i, og den sorte kulklump som snude. Hun slog øjnene op, da en stor snedrive ramte hende i ansigtet. Lopis lundede rundt og skubbede sne over Maja. Med besør fik hun sat sig op og vendte ryggen mod hunden. Lopis, bid dem over! Ja, kom nu! Ja! Råbte hun, da de skarpt tænder knævede rebene over. Rajin så forbløffet på hende, da hun bandt hans reb op. Min far undervurderede dine evner, konstaterede han. Han troede bare, at han havde dem alle. Maja bandt Aljan op og så forvirret på Rajin. Havde mine evner, spurgte hun med en panderynke. Jo, det var jo helt hans mål at blive vinterhjælperen, og det mente han, at han blev, hvis han absorberede dine evner, forklarede Rajin og skridtede hen mod grotten. Maja gik stille efter ham, og Aljan snublede efter dem. Lopis gned snuden mod hendes hånd, og hun smilede til ham. Maja svingede benet over hans ryg. Jeg kommer hurtigere frem på Lopis. I kommer så hurtigt I kan. Afsted, sagde hun. Og Lopis sprang afsted ind i grotten. De passerede hurtigt grænsingen,
lige ved indgangen og nåede til gangen på under et minut. For hende ville det have taget 5 gange så lang tid. Hun gik dog af, da de skulle ned ad trappen, men sad så hurtigt op igen. Lopez løb efter en usynlig tråd, og faldt Sniffnug-døren meget hurtigere, end de havde gjort. Var det der, han var løbet her tidligere? Og så havde han ikke kunne finde dem? Lopez stoppede brusen op med tungen ud i munden foran Sniffnug-døren, og Maja sprang ind. I det, hendes finger rørte den, kom et blændende blåt lys ud. Hun kneb øjnene sammen i en refleks, og da hun åbnede dem igen, stod hun i det velkendte sted. De hvide klippevægge var glitrende som altid, og græntræet i midten var mere prægtigt end nogensinde. Hun huskede, hvor hun skulle hen. Langsomt sneg hun sig hen af væggen, op ad væggen, mod der de to drenge havde haft en lejr. I den lille lysning var der forskellige farvede græntræer. Maja styrede mod det lyseblå og lagde hånden på grænet. Lopez var ved stedets indgang og snusede rundt. Noget af grænet gled til side, afslørede en høj cylinder fyldt med kasser af træ. Maja trak en masse kasser ud og pakkede dem over på hinanden. Hun fandt en snor i en af dem og kaldte lavmælt Lopez til sig. Hun bandt alle kasserne til hunden og listede mod indgangen. Nå da, musen er ude, hvordan gik det mig til? Spurgte en stemme pludselig tæt på Majas ører. Hun vendte sig op med et sæt og skreg. Rejtins far stod foran hende og så på hende med afsky. Maja tumlede baglæns, men manden trådte bare roligt efter hende. Jamen det var da rigtig dejligt, du ville hjælpe mig. Uden dig havde jeg aldrig fundet støvet. Kom så med det, sagde han og rækte hånden frem. Maja rystede kraftigt på hovedet, men var ikke i stand til at tvinge et ord frem. Hun prøvede at skubbe Lopez videre, den knurrede og viste tænder, men pludselig var manden henvendende holdt i den tale. Nej, lille ven, jeg skal jo bruge det, sagde han, og gentog sin ramse fra tidligere, så et reb skød ud af hans hånd og rundt om Maja og Lopez. Men denne gang var det grønt, ikke bare sejlgarn. Han tog langsomt alle kasserne af, som om han havde alverdens tid. Maja rystede og vævede, men manden ignorerede hende. Så dukkede nogle velkendte mæsler op med det store græntræ. Grå, skarptandede væsner. Ulve tænkte Maja og stirrede skræmt på dem. Hun lå lige foran døren. Hvis hun nu kunne snige sig derhen, ville hun så... Allerede inden hun fik tænkt tanken færdig, stod manden foran hende og stirrede hende ind i øjnene, en hånd spredt fra hende. Ingen nummer, ellers går du ud over din tjener, sagde han, og Maja nikkede med tår i øjnene. Hun blød tænderne sammen. Lopez knurrede og bed i sin reb, da manden satte sig med ryggen til og undersøgte kassernes indhold. Hurtigt fik hunden bidt reglen med over. Han bed efter ham, men manden nåede opdaget og flyttede sig lige i tide. Lopez rejste børster og viste tænder. Maja skubbede sig bagud og stirrede rædselslagen på det, der udspillede sig foran hende. Lopez bed ud igen, og manden gav ham et hårdt slag på snuden. Manden sparkede ud, men Lopez bed bare fast og hævde ham ned på jorden. Knurren og råb udfyldte den fredfyldte grotte, og Maja tvang øjnene i. Hun ønskede ikke at se det. Et pludseligt sejrshy tvang hende dog til at åbne dem igen. Manden stod med en fod oven på en stor hvid hund, med store skrammer og halvdelen af sit ene bukseben væk. Maja snøftede, og tårerne fik frit løb. Lopez viskede hun grådkvæl, og hvor ville hun gerne have sprunget ud af rebene og løbet over til hunden. Men det kunne hun ikke, og det stak som en kniv i hendes hjerte. Pludselig åbnede et stort blåt hul sig i væggen, og to skikkelser på Majas størrelse faldt igennem. Lidt fortumlet satte de sig op og så sig omkring. Deres blikke stivnede ved Maja. Rejtjen Allian, udbrød Maja igennem tårne, og de to drenge vendte sig langsomt mod manden med den hvide hund under sin fod. Rejtjen strakte sin arm ud mod manden og mumlede nogle ord for lavt til, at Maja kunne høre det. Manden spærrede øjnene op, og det glemte frygt blev synlig i hans øjne, før han blev slået 30 meter bagud ind i det store græntræ af en usynlig hånd. Han faldt sammen, men var hurtigt på benene igen. Angreb sin egen far, spurgte han hæst, og på under et sekund var han hen ved Rejtjen og klemte om hans hals med den ene hånd. Rejtjen hævde efter vejret og sprallede med benene, men manden foretræk ikke en mine. Maja rystede, og hendes tanker var blanke. Hun kunne ikke tænke, og uden hun selv lagde mærke til det, løftede hun den ene hånd mod Rejtjens far. Bitte små elektriske blå linjer spredte sig ud fra hendes håndflade og nærmede sig manden. Han drejede hovedet mod hende med et ryg og kastede Rejtjen fra sig som en kludedukke. Sneen knasede under mands fødder, og hans hæsøjne drablede højere. Han nærmede sig Maja, der kæmpede for at fastholde sine evner. Pludselig stod han foran hende og stirrede hende ind i øjnene. Maja skreg for skrækket og slog ham med en refleks med den hånd, hvor de blå slanger kom ud fra. Manden kom med et hårdt udbrud og vaklede nogle skridt bagud. Han tog sig til sin kind. Den var dækket is i et tydeligt håndaftryk. Maja stirrede på det og på sin hånd, hvor små blå lyn zigzaggede over hendes håndflade. Manden var gået bagud, lige mod der, hvor Lopez lå bevidstløs. Hans øjne var opspærret, og han jamrede sig over kulden, der sad på hans kind. Men pludselig åbnede Lopez øjnene
og i et snuptag havde han først om mandens ene ben og hævde ham ned på jorden. Deres kamp begyndte på ny, og Maja så sig frygtsom omkring. Hvor var Elion? Hun kunne have svoret på, at han havde været med Raijin. Raijin! Straks væk hun andre tanker, og tumlede så hurtigt hun kunne hen til den bevidstløse dreng. Hun skulle prøve flere gange, men så fandt hun pulsen og åndede lettet op. Den var lav, men den var der. Manden gav Lopis et sidste spark, og hunden faldt klynkende sammen. Han knipsede mod hunden, og Lopis hylede og pev. Den vred sig, men for Majas øjne gik den langsomt i opløsning, og efterlod ikke andet end en stor bunke sne. Tårerne kryb sig på ny op i Majas øjne, og hun undertrykte et hul. Manden nærmede sig med et stort smil på sine læber. Han bøjede sig ned over hende og stirrede ind i Majas øjne. Hun kunne ikke flytte på sig. Et pludseligt blåt lys bag hende skar manden i øjnene, og han flyttede sig forvirret med en hånd over øjnene for at skygge. Maja vendte sig om. Grottevæggen var oplyst af en blå virvelstrøm, der virvlede og lyste hele grotten op. Ud af virvelstrømmen tumlede en rødklædt person ud og rullede omkring i sneen. Han rejste sig op og så sig fortumlet omkring. Hans blik landede på Maja, og han tumlede hen til hende så hurtigt han kunne. Han lagde en hånd på hendes. Jeg har bragt hjælp, sagde han, og så på Maja, der stirrede chokeret på ham. I det han sagde det, kom flere personer igennem den blå portal og sprang straks på manden. De var alle klædt i en vest af bark og havde bluser og blade nedenunder. Men ellers var de så forskellige, som noget kunne være. For nogle hang der visne bær, andre havde røde blade, og alle blade på bluserne var forskellige, og Maja så endda en med blåt hår. Der var vel nok 20 af dem, og de omringede Raijins far. Alle havde hver deres våben, de rettede mod manden. Et langt spyd, et kort svær, en slynge og mange flere. Da manden var omringet, kom en sidste person ind igennem portalen. En høj kvinde med en glitrende hvid kjole, der gik til jorden, og med et grønt slør, der trak sig efter hende på jorden. De røde ærmer var lange og hvide. Det var en rank kvinde med ubestemmelig alder og langt lyst hår, hvor der udgik et gyldent lys, som lyste hele grotten op. På hovedet bar hun en høj spids krone af krystaller, der lyste grønt. Bag hendes lukkede portalen og efterlod den nøgne klippevæg. Hendes klare skovgrønne øjne så på manden, der var stivnet, da han fik øje på hende. Han fattede sig og bukkede dybt for kvinden. Højt ærede dronning, begyndte han, men dronningen afbrød ham med en fremadrettet hånd. I hendes øjne var der så koldt, at Maja gøs. Smiger vil ej hjælpe. Det, du har gjort, er utilgiveligt, og med dronningens krone tvinger jeg dig til den dybe grotte, sagde hun, og alt farve stak af fra mandens ansigt. Han stammede og prøvede at forklare sig, men de bladklædte våbenholdere prikkede til ham med deres våben, og dronningen åbnede portalen med et knips. Da manden og de 20 mennesker var igennem, smilede hun blødt til Maja. Dine venner er i sikkerhed. Din død vil gå over i historien, min kære. Jeg vil personligt tage mig af dem, og så har du vist et job, du skal udføre, sagde hun, og lavede en lille håndbevægelse mod Raijin, som du blev løftet op i luften og svævet med dronningen. Alian så lidt på hende et stykke tid, og gav så Maja et kram så hårdt, at hun ikke kunne trække vejret. Jeg er så ked af det, viskede han, og trak sig tilbage. Maja så lidt på ham. Kunne hun leve med det, han havde gjort? Hun mindede den røde væske i grotten, og alle hans sår. Hun studerede ham, og han gned sig på armen. Jeg gik tilbage til Kitos, der er Raijins far tilføjet. Da han stadig var et grand træ, og jeg havde mødt dig igen. Det, at du havde glemt alt, skræmte mig. Selv dronningen. Men da jeg kom derhen, talte han til mig igennem den her. Han løftede metalarmbåndet op. Det var af hans hånd. Holdet og krullet. Han beordrede ulvene på mig, og ja, Maja rynkede bekymret øjenbrynene, da han slog ud med armene. Hans bukseben var flænset, store sår var på hans arme. Han talte til mig konstant gennem armbåndet. Fortalte mig, hvor ondt du var, og min hævn, og om at jeg kun blev en loser nummer to. Han fik det tvunget ind i mig, men da han så bandt mig, gav det hele klik. Da jeg løb efter dronningen, kom han hele tiden med bidende bemærkninger. Dronningen fik den af, sagde han træt, men glad. Maja trak ham ind i et kram, og han gengældte. Så trak hun sig lidt væk. Du er tilgivet, men det er ikke helt nok. Du bliver nødt til at få en straf. Hvordan skulle jeg ellers klare mit arbejde på så kort tid, sagde hun med et smil, og Alian smilede træt. Hurtigt fik de samlet alle kasserne med ting, og delte ud til dyrene og skovånderne. Maja fik snestormene væk, og gav alle deres støv. Hun sagde farvel til Alien og Raijin, da de skulle i hi. Hun skulle blive ved med at være vågen og passe på vinteren. Lopi skabte hun igen, og lod den få de samme ravgule øjne. Det var så sidste kapitel i Snestorm. Og hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på marta.sk.dk. Glædelig jul!